Happy Meal. Hvad fanden sker der? Hov. Happy Meal. Prøv lige at tjekke det, bror mand. Det er okay, okay, okay. Jeg er en voksen mand, ikke? Happy Meal er til farmand, fordi at kun voksne mænd spiser Happy Meal. Ja, jeg skal have et Happy Meal her. Ikke fuld Happy Meal, vi kan ikke komme ind på de nærmere omstændigheder, hvorfor jeg spiser Happy Meal og så videre. Men her er vi, ikke? Det er en ting, vi godt kan lide at sige, men her er vi. Fars Happy Meal. Vi er lige gang med at lave en thumbnail, ikke? Prøv at tjekke den her, ikke? Okay, vi går ud fra, at det er nok til en thumbnail her. Godt. Godt. Her er vi, ikke? Fars Happy Meal, og ikke Happy Meal, der er jo også alt muligt. Der er alt muligt æbler og alt muligt lort, ikke? Men jeg skal bare spise Happy Meal burgeren. Og jeg har ikke fået Happy Meal siden dengang jeg var 2 år gammel. Så her er vi, ikke? Og vi kører. Mm. I går spiste vi jo, spiste jeg jo Big Tasty. Big Tasty, det er kold Happy Meal burger. Vi lidt Big Tasty i går, og så fik vi McColtskålen der i går. Ja, smagstesten i går på på McFlurry'en blev lidt der. Lidt baby, fordi jeg havde kæmpe sylteagurk ind i den her burger her. Jeg havde jo jeg havde optaget 2 gange, og så fuckede det op. Det var alvor lort, ikke? Kæmpe blev sløret, ikke? Men her er vi, og en kold Happy Meal burger. Ja, altså, vi er rimelig meget McDonald's her. Er det 4 dage? Eller på 4 dage, hvor er det, vi spiser McDonald's? Lad mig lige gå tilbage her. McD, jeg tjekker lige her. McD. Ja, det er 4 dage siden. Det synes jeg, det tager 5 dage siden, ikke? Hvor er det 5 dage siden? Så ja. 2 gange overspisning på McD på 5 dage. Det er ikke så godt, ja. Så derfor så er prøv at blive en pause, ikke? Altså, shit, mand. Vi er fucking fede på kanalen, og man kan altid lige, der var ingen lige, hvad skal vi have? Gider lige lade mad? Okay. Skal vi have noget tun? Robotmad med tun? Fuck noget råd. Skal vi have noget Philadelphia på franskbrød? Have nogle tomater og agurk. Så det igen. Skal vi have en frysepizza? Fuck, man. McD, det skal vi sgu da have, man. Yes. Så kommer man fuldstændig hjemme op. Jeg er helt væk, ikke? Jeg kan ikke gå for det, tror jeg. Jeg er helt der, ikke? Så McD kan man altid køre ned. Og en kold Happy Meal burger. Hvor godt smager det? Ah, det er ikke... Det er ikke verdens bedste. Det er det jo ikke. Men ja. Udmærket. Og Happy Meal. Sgu lidt noget lort, ikke? Nå. Sgu da Happy Meal er vejen frem. Det er et happy meal, og nu oversætter jeg lige til dansk. Happy, ikke? Det er happy, det står for dansk, og meal står for, jeg er fucking fed, ikke? Goddags, happy meal, det er bespist, i hvert fald burgeren, der var ikke andet tilbage. Jeg kan ikke komme ind på nærmere omstændigheder, men her er vi. McDonald's hver dag. Prøv at skrive, hvornår jeg skal have McDonald's igen. I dag, i morgen, hvornår det skal være, ikke? Prøv lige at skrive, hvornår skal McDonald's igen, ikke? Hey.